Og 2-5 her er 6-0. Du er Dolly. Modtaget slut. Han er heroppe. En lockstab på 3-5. Og 3-5 her er 6-0 skidt. Jeg ved ikke, hvad det er. Det var 9-0 melding. 9-0 med hvad? Contact ID. 9-0, 6-0. Hvem har følgende skift? Jones! Jones, kom spænd dig, hvad? Lasse, kom ved. Prop noget ind. Noget ind og stop blødning. Okay? Så det er bare noget gase, noget forbinding. Ind. Modtaget. 6-0 her er 2-5. Klar til delvis nejliner. Ind med 38-14. Og 6-0, det er modtaget. Slut. 38-14-10. Andersen Holm kan være et anden gruppe. Okay, jeg skal have fuldstændig status på ham. Vi har MH'en om at følge. Og 2-5-6-0 med fra på par. Vi skal have en fuldstændig nejliner, så skal vi have en... Ved du hvad, GTA 1-5? Han trækker ikke noget. Det er 2-5. Kom sponsor. Meget svagt værtræng. Hvad er det, Melle? Melle væk. Kom nu. Kom nu. Kom. Ikke for højt. Sådan der. Anders. Der er ikke noget mærke her. Fuck, man. Rolig. Lad os rolig. Kom nu, Anders, mand. 5. Det er sprøjt med nu. Kom dig, mand. Kom, Lasse, slap af. Vi rykker på det. Han har ikke nogen puls i hånden. Dobbelt amputation. Charlie er stærkt kritisk. Okay, han er ved at blive ud. Kom nu! 5, 6, 7, 8, 9, 30. Vi har ikke noget åndedræt, og pulsen, jeg kan ikke finde den hals. Han er væk. Han er helt væk. Ja. Det er afsluttet hjertelådning. Vi bruger tiden på at klargøre til transport. Og 6-0, det er modtaget slut. Er du okay? Jeg har brug for, at du bliver hos mig her, ikke? Okay? Som I sikkert ved, så blev Anders erklæret død ved ankomst til Bastian. Hvordan har mændene det? De har det ikke godt. Det er specielt min gevær 2 Lasse der. Hvad siger I? Der er ikke nogen af mændene, der har det godt. For vi går på patruljer og føler os som skydeskiver. Drengene er magtesløse, altså de må ingenting. Mændene kan ikke rigtig se noget formål med at gå, når de ikke kan... Stop nu lige 2 sekunder. Lad os nu lige prøve at sætte os ned på deres niveau. Drengene har lige mistet en rigtig god kammerat. Selvfølgelig er de frustreret. Det jeg siger, det er bare, opgaverne giver efterhånden ikke nogen mening. Og det er fandme svært. Hvis vi lige prøver at holde fokus her, så er det mig, der har mistet en af mine 21-årige drenge, som har ligget foran mig for blødt i dag. Det giver ikke nogen mening. Selvfølgelig gør det ikke det. Gå ud og tag jer, drengene. Hvad tænker du? Det har været en hård dag. De har brug for at lukke noget damp ud. Der skal tages hånd om det her. Jeg er med på patrulje fra i morgen af. Så sammen drengene 20-30, og så briefer dem selv.
Er nogen af jer, der er i tvivl om, hvorfor jeg er hernede? Det er for at sikre og hjælpe civilbefolkningen, så de kan få et liv, så de kan genopbygge deres land. Jeg ved godt, at I går mange patruljer for tiden, at jeg trækker hårdt på jer. Men det er simpelthen fordi, at vi har momentum i øjeblikket. Vi er ved at få civilbefolkningen over på vores side. Og derfor er det så vigtigt, at vi viser vores tilstedeværelse i deres område. Han er ude for at lege, vi skal hente ham. Vi skal lige snakke med Birgitte først. Hej Birgitte. Hej Maria. Nå, det var godt, du lige kiggede ind. Det er fordi, at jeg er nødt til lige at fortælle dig, at Julius han har altså været op og slås med de andre drenge i dag. Er det alvorligt, eller? Ja, det var det faktisk. Han var ikke til at få til at falde til ro igen, og han fik bidt den anden dreng meget hårdt i skulderen. Du foreslog selv, at vi på et tidspunkt satte os ned, dig og mig, og så hans klasselærer, gerne. lige få snakket det igennem. Ja, selvfølgelig. Prøv at lade os bare finde en tid. Fredag er jeg færdig. Fredag er færdig 3 fra arbejde, det kan være 3:30. Hvis det Jeg finder lige min kalender, så ser jeg, om jeg kan få det til at passe sammen. Ja. Ikke lige et øjeblik, så skal jeg være der. Ja, det gjorde han, skat. Det gjorde han. Det må man ikke, vel? Nej. Hvornår skal vi hjem? Ja, nu kan jeg godt se, at det ikke er helt, det er ikke helt let at få det til at hænge sammen. Nej, Men vi skal jo det- finde ud af det. Ja, Jeg har rigtig mange ting fredag, men... Okay. Julius? Hej. Hej. Så er tid til hjem. Kom nu. Jo, vi skal hjem nu, Julius. Kom. Fine vinter også, ikke? Julius, kom nu. Julius, skat. Julius. Julius, kom. Far ringer i dag. Ja. Hvad gjorde du, Bissotte? Hvor rundt alt det, der er nemt. Det er 16. Det kan sådan regne. Hvor du siger 10'erne, mand. Det kan du sige, ja. Hvad gør du? 20 plus 20. 40. Den råb er større stave. Hvad skal du altid være så lortebrug? Hej. Stop en nu. Sluk fjernsynet. Tag det glas og sæt det op, ikke? Vi spiser om 5 minutter. Fine? Fine? Jeg ved godt, at han er irriterende. Bare lad ham være, ikke? Okay? Godt, så sæt dig op. Elliot, vil du være sød og sætte dig op? Kom. Vil du være sød og sætte dig op? Skal vi spise mad? Kære din over. Skal jeg skære den over? Kære mor, vil du være sød og skære den over? Er det ikke sådan, det Du er ikke kære mor. Det var en vælge. Ja, det kan du godt. Jeg vil gerne tage ketchup, hvis vi. Så, når vi lige at spise. Min far ringer, ikke? Hvad kokker nu? Halv 8. Det var mange. Ja, det er mange, Elliot. Hvorfor er det? Jeg vil gerne gå over og sende fjernsyn. Jeg var med. Så fandme med. Hvor er det der? Rolig, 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 rolig. Jeg kan drikke så meget. Jeg kan drikke så meget mælk. Ja, det ved jeg godt. Du kan drikke en hel liter. En hel pakke mælk. Det var ikke godt for mig. Det var ikke godt for dig. Der er ikke noget, det skal jeg ikke tænke over. Det er fint. Hvordan har du det? Hvem? Hvor gammel var han? Er du okay? Okay, godt. Jamen prøv at vi...
Jeg har det fint. Jeg har det fint, altså. De er søde en gang imellem, ikke? Og så er de meget irriterende indimellem. Det er jo ligesom det plejer at være. Jeg har for dig, ikke? Skide sjovt. Du kan glæde dig til at komme hjem til det der røverunger, mand. Elliot er lige vågnet. Kan du ringe om 2 minutter? Okay. Jeg elsker dig. Vi snakker snart, ikke? Det skal jeg. Hej, babe. Hej. Lasse. Hvad sker der? Jeg vil gerne hjem nu. Efter den morgen med Anders. Det var ikke meningen, at jeg skulle stå der. Han tog min plads. Og det var blevet sprængt i små stykker. Jeg kan ikke komme ud af den på igen. Jeg kan ikke bruge sin skid. Jeg kan ikke sende dig hjem. Det jeg kan gøre, det er, jeg kan give dig vagter i lejren i 2 uger. Så kommer du ud af den port forløbning. Og så får du lidt ro på. Og hvis du er fuldstændig ødelagt efter et par uger, så tager vi en snak igen. Har du familie? Og søskende og sådan noget? Jeg har en lille søster. En lille søster? Hun er 16 år. Hvad hedder hun? Hun hedder Majida. Hun skal begynde i gymnasiet. Fuck, mand. Hej hjem. Så kommer jeg tilbage om 10 minutter, så tager vi en kop kaffe. Ja, hallo? Ja, det er mig. Hej. Salam alaikum. Bye-bye. Salam. Skal du med, hva'? Ja, dårligt. Gå væk. Gå væk. Gå væk. Afstand. Og så hold afstand. Svend, har du dem? Ja. Satu sanggih شدي شاي مناطق شو تزنق يا شو لا يست الحمد لله واشتري كارنك يو بنشته بونشته تيرن تا ګوره بونشته شي لو پیش څنګه پیش پیش شي نه شو زموږ په کلی کې ها زموږ هغه مرستياس تاسو کې د چه کېږي Tilbage i formation. فون میگن Bagerst. har det Nu. Hvad så var Stopper tilbage nu. Ja, guru. Det er sidste gang. Har det
Stop! Get out here! Get out here! Get down! Get down! Sit down! Hold tight! Sit down! Sit down! Sit down! Sit down! That's right now! What the fuck are you talking about? Så bag. Vi skal have tøj frem. Sid ned. Luft betjener. Så skal vi op i den der. Lad manden på gang. Da kommer på dig, hvad du gjorde det? Han siger, hans datter har det dårligt. Han skal bruge noget hjælp. Få styr på rytter lige nu. Væk! For det kan være væk. Her. Hallo, den vej. Til Lutfan, hvor der er så her. Malun la gjorde det. Han siger, hans datter har det roligt. Hvad skal jeg sige til min datter? Kan hjælpe mig? Kan hjælpe mig? Jeg lytter. Hvor er hans datter henne? Staluta Chirda. Hun er inde i huset. Hun er inde i huset? Ja. Er der andre derinde? Hun er kassan del på kort. Åh, shut up med det. Knald med det. Han har Sig, jeg skal starte hele dagen. Aram se sig. Måske lad tænke det. Kula se dana katale de dadwa shbena med det. Mira bata kariyo. Okay, hun er blevet forbrændt her. Ja, kom og så. Kan du hjælpe os, eller hvad? Kan du hjælpe os? Jeg hører, hvad du siger. Du bliver nødt til at slappe af for at hjælpe dig. Væk. Vi har egen folk ude bag den dør der. Ja. Han siger stop. Han skal ikke finde den væk. Kom nu. Kig væk. Kig væk og tro selv. Kan I se noget? Nej, ingenting at se. Jeg har en sag på 2 kvinder. Ja, kom nu, Fred. Det er så stop. Kom indenfor. Og jeg dør højere, der er kvinder bag den dør lige for. Tæller dig med. Er det Esle herovre? Modsat, du bliver bare der. Er det derinde? Der er kort det. Ja, det er hans hus der. Er det herinde, eller? Kom herover. Ja, det er god nok. Der ligger en mor og 2 børn og en pige med en forbinding på. Okay, Jones? Ja. Jones her nu. Tak fordi I kom. Man skal kalde dig, man skal kalde dig. De mennesker, vi har intet ellers, vi kan Man skal kalde dig. Tak. Bedst under. Vi er ikke er Så lad mig ikke. Sig, han er velkommen til at gå ind. Jeg går ud stoffer herinde. Der er knæ i saber. Der er knæ i den her lille pige her. Det er lige her. Laka baba. Dr. Saab de जोड़ी den her. Ja. डॉक्टर साहब जोड़ी डॉक्टर साहब जोड़ी दर्द न की Må jeg se på det? Kan du ikke spørge om वो से जोड़ी डॉक्टर साहब जोड़ी वो से जोड़ी वहां Jeg sidder fast i hendes... बराबर जोर से Nu vil jeg sige til jer. Pinza de que saber Jeg skal sige til min lille pige, det kommer til at gøre en lille smule ondt, det her, så han bliver også nødt til at holde hendes arm. Går der så her, der kan bare læse start ki. Lutfan har mødt på arm sati samada. samada वो जोड़ी रे बाबा वो तस्ली डॉक्टर साहब कार बंद की वो जोड़ी डॉक्टर साहब की जोड़ी Fuldstændig betalt. लगा तो पास लगा लिस्ट जोर से Du vil sige til ham, कार बंद की jeg kan kun rense det noget vand. Jeg har ikke... Pinza de que saber का pinza de que उनका कदा जोड़ से पोको Hvis ikke det bliver bedre, hvad gør vi så? Jeg ligger en forbinding, men han bliver nødt til at rense det hver dag med noget vand og sæbe. Går der til hente i der er der pakki. Har du der så bare pakki. Måske på var bare det og bandage. वो बराई तो साल दागा जड़ाला मगर खूब नहीं इसे Så går der nu tid, hun kan slet ikke sove. देखो बस आप करियो Sig. हां बराई तो साल जड़ाला Sig til dem, hvis det bliver værre, så kommer de op i lejren. Så var der går der, kan der Najurishi tager så bare jeg smukker Karagarta, der så var der. Karagarta der så kampagene. वो ले dale में दी Okay, han har set vores lejr, så ved jeg, hvor der er. कोर दे वदान होता Tusind tak. जो बंदा है वैसे Der er ikke nogen talibaner her, de er jo alle sammen helt almindelige folk, gode mennesker. De kommer en gang imellem, siger den ældre herovre, men når vi smutter, så kommer de ind lige med det samme. Hvornår er det sidste? Altså lige så snart I kommer, så flygter de jo. Hvis vi giver vores hjælp med brønden og med vand, kan I så give jeres hjælp omkring det med miner? Går der små møsser og værdi, de siger stase za. Delta ubana lari. Kamush letasra letagasra nurastaku letasra balmusra kumakki kana. आरामी स्टास कुमार मकी मुसरा मु स्टास रा कुमार को Altså de vil bare gerne have fred. अल्लाह स्टास रा मरा सब खुदा अल्लाह Inshallah. Khudai paman. खुदा पामान Ja, hvad går du? Han står klar hernede i hvert fald. 1 second. Okay. Så er I klar? You ready? And up. Hey.
Hallo, det er mig. Hallo. Hallo? Kan I høre mig? Ja, jeg hører dig. Hej. Hej, skat. Hey. Er det alle sammen? Ja, det er mig og Julie. Nå, hvor er Elliot og Fine? Det kan stå også fra, hvad hedder det, Jens. Hun vil snakke i morgen. Ja. Okay. Må jeg lige tage med Julius, Maria? Ja, han er. Ja. Hvordan har du det? Godt. Prøv at høre, jeg er lidt ked af, at jeg ikke fik ringet sidst, ikke? Men Det er okay. og du har det godt? Ja. Maria, Julius. Ja. må de sige hej? Julius, der er en, der lige vil sige hej til dig her. Hej, Julius. Hej. Har du det godt? Du, der er noget med, at du skylder mig en vittighed. Er det ikke rigtigt? Jo. Har du lyst til at fortælle den? Ja. Nu, altså nu, eller? Okay, du må, jeg hører efter nu. Jeg hører efter nu. Hvad? Julie, du må gerne fortælle dem nu. Han kommer nu. Ja, okay. Hej, Maria. En gang var der en dreng i svømmehallen. Så råbte overmesteren, hey, du må ikke tisse i vandet. Og så sagde drengen, jamen hvad med de andre tissehederne også i vandet? Men ikke på 3 meter spidsen, du. Ikke for 3 meter ved dem. Ser du det? Ja. Den var rigtig god, Julie. Ved du hvad? Jeg tror, du vinder. Den var meget sjovere end min. Er der også en af de, eller hvad? Nej, det var hans tur. Han fik en sidst. Ja, okay. Jeg skal ikke forstyrre ham, Maria. Kan I have det godt? Ikke meget. Ja, hej hej. Hej, Julius. Okay. Ja, det er mig igen. Jeg elsker dig. Du savner dig, far. Ha' en god dag. Prøv lige binde. Julius. Men når jeg har en kigger, så stikker man kigger ind i væggen. Ja. Nå, det er fint. Ha' en god dag. Nu skider jeg ikke det der. Kom nu. Lad nu være med det her. Jeg gider det ikke. Jeg vil ikke skændes med dig. Ha' en god dag, så. Løb. Ej, det gjorde du ikke, det der. Hvorfor gør du det, Julius? Åbn op. Åbn op. Jeg har bedt dig sødt. Jeg vil ikke have Elliot sidder alene. Kom nu. Kom. Løb ind. Nej, gør det ikke. Så, pups. Elliot, nødt til at sidde alene lidt, ikke? Kom. Ja, jeg har en LCD her. Det er en RC. Ja, bare okay, det er fint. Det er rigeligt. Du skal ikke komme før mere, du træder bare tilbage. Kom. Ej, fint. Du har allerede set den her før. Hvor starter her? Du har den der, du kan se, der er nogle antenne, der stikker op. Har det. Det ligner 105 granater. Godt arbejde, dreng. Kom i stilling, her to. Ja. Træk længere tilbage. Har det. Ja. Lige til venstre for børnene, nede på vejen. Der har vi en stor artillerigranat med sådan en telefondisplay ovenpå. Muligt at se. Jeg er tydeligt med at sende ind til toppen, indtil vi lige finder ud af, hvad vi skal. Jeg er ikke så nervøs for truslen, for du kan se pigerne nede omkring. Og der er, fra hvor de står, er der cirka 20 meter ned til vejen. Så længe de er til stede, så sker der sjældent noget. Slagter. Hvad siger Hotel E5, her er 6-5. Kom til min position. Jeg kommer foran her. Slagter. Hvor er jeres bedste stilling? Det er klippepartiet der. Klippartiet der. Ja. Slagter jeg, vi går med dig. Ja. Og 6-5 Oscar, det er modtaget. Vi er gået i stilling med henblik på at overvåge ID-fund. 6-5 på bar har taget hotel 1-5 i stilling. Vi
Hvad står der på den tid? Måske. Det er 6-0. Modtaget. Slut. Kan du høre det? Ja. Det er motorlyden, han er der. Ja. 6-5, hotel 1-5, skift. 6 Oscar. Skift. Vi har indsigt på en baks på køretøj. Slut. Okay. Gå på 500 meter kampsigt. 500 kampsigte, 45 op. Jeg holder syvretningen. Vi har PD på riflen. Skift. Spørg om forsorden. Afvendt. 6 Oscar. Melding fra Papa. I skal afvente, indtil han har været hen og bilbeoptægten. Skift. Hotel 1-5, indforstået slut. Han der, Hans. 3 drenge over, børn over til sig. Nu liner jeg dem op. Ja. Og så begynder han at grave. Yes, jeg har den. Hostile intent. Godt, han er i gang med at grave objekter op nu her, så de afventer en forsår. Hotel 1-5 her er 6 på par. I har ilden fri. Her er hotel 5, det er indforstået slut. Kaptajn. Ja. Fuck, man. Han tager sgu en dreng. Han tager en dreng. Vi har ikke frit skud. Han har nu taget et barn og er på vej væk. Hvad er han på nu? Han er på 500. 500. Han sætter farten ned. Kan han ikke? Ja. Ja, han stopper. Ja, drengen løber væk sådan nu. Ja. Ja. Vent. Skyd. Træf. Klar til at følge op. Klar til at følge op. 67 op. 67 op. 5 højre. 5 højre. Skyd klar. Skyd. Træf. Maus, hvordan har du tænkt dig at forklare din søn, der er skudt af skæg? Sgu ikke. Det er ikke for bange. Det er ikke for død. Ved du, hvad det her er, Elia? Ved du, hvad det her er? Nej. Ja. Og ved du, hvad det her er? En motorcykel. Ja. Og ved du, hvad det her er? En giraf. Ja. Ved du, hvad det her er? En lommekat. Hvad? En lommekat. Lommekat. Nå, nej, det er trumskib. Ved du, hvad det der er? Det er far. Og hvad er det der? Det er en kanon. Kanon. Fine? Ja? Kigger du lige op det, Elliot? Ja. Tak. Hej. Betyder det? Nej. Nej. Var den god dag i skolen? Det behøver du ikke at spørge om. Hvorfor? Det er jeg selv, der siger det. Ja, det ved jeg da godt. Det er frækkert. Bare gerne ved, du har det godt, ikke også? Au, slå det i hovedet. Bare gerne ved, du har det okay. Du skal fortælle mig, hvis der er et andet. Ja. Ja. Hvornår kommer far hjem? Det er det eneste, du tænker over. Han kommer om 3 måneder. Det er ikke så længe. Hun har lidt for en krammer. Hun har lidt for en krammer. Jeg skal bare lade en krammer i det her hus. Hvad? Ja, han har spist. Nej, hvor mange har du spist? Elliot, kom. Og så, åbn op.
Er det endeligt? Ja. Det står færdigt i rum 6. Fine. Så det er den her. Og sæt hende i venteværelset. Jeg kommer lige snart igen. Der skal du løse, ikke? Jeg kunne forstå på ophældet, at han havde spist nogle Panodiler. Ja, jeg har fået noget op. Jeg har fået fingrene i halsen på ham, så jeg ved ikke, hvor meget jeg ved, at han har spist eller. Okay. Skal du høre? Jeg skal lige sætte en plaster på dit bryst. Du skal have lagt en sonde på ham. Det er sådan en ret tyk sonde, så vi monitorerer ham imens. Og så skal vi have sat nakkebop op og givet ham noget aktivt kul. Nej, se, han skal have stille. Så, skal du prøve at se her, Elliot. Den her, den skal der hedde i munden. Der. Du vil have det et lille øjeblik. Vi bliver simpelthen nødt til lige at kunne få alle de piller op igen. Så kommer den lige nu nede på dig, ikke også? Ja. Så tager vi sul. Det bliver en lille smule behageligt, men det må hun være hele tiden. Så. Og så er det vigtigt, Elliot, at du ligger musestille og gæber op. Så. Åbn du munden. Ja, så du suger. Du er super god. Ja, så suger vi. Rigtig. Kan I se, om I kan få den vågnet? Fine. Hey, skat. Skat, du skal ikke græde. Jeg vil også ønske, at jeg var der. Maria. Maria. Så er 5'eren. Skal du have noget søvn, eller hvad? Nej, det er fint. Og meget på dit bord, det her. Ja. Hvor længe vil du fortsætte med at komme med? Fuldt hus, ved jeg. Prøv at se engang. Ja. Jeg kan op til 3-5. Jeg har det. 3-5 her er main gang. Vi har civile på vej mod main gang. Jeg står venstre. Ja. Her er 3-5. Det er nu de 4 lokale i London. De er afsøgte. Jeg står frem med tomten. Slut. Har de lukket gaten igen? Kommandant साहब चील खबर उस को तालिबान पास आप ढेर पास आप खड़े हो. Okay. Jamen, han siger, at han har talt med vores kommander, og hvis de skulle få nogle problemer, hvis Taliban skulle være på nakken af dem, så vil han hjælpe. Okay. 6-0 her er 3-5. Den lokale afghanske mand, cirka 60-65 år. Han synes at kende til såkaldte commander. Det må være KC, han mener. لا خبر सर कोमंदान साहब लाए उस Assalamu alaikum. अस्सलाम वालेकुम सलाम साड़ी मसे Assalamu alaikum. زمورتدي الله Jamen, han siger, at selvom I går patruljer ude i landsbyen om dagen, så om natten, så kommer Taliban. Han siger, at Taliban ved, at vi har hjulpet hans datter. Nu vil de have, at han bliver kriger, ellers så slår de hans familie ihjel. Sig til ham, vi kommer i morgen og sikrer landsbyen. Og så kan vi tvinge Taliban væk fra området. Nu, sababa kelle tavlatshu, tatush Taliban pushic amniat bamugusat. يا زلمه شباب داخل ما كيقوما ليه تشيري نزما Han siger, jeg bliver nødt til at sove i teltet herinde. Nu er det næsten ikke helt imkan næste. ده خبر الناس ما ولا ده باينه ولي ده باينه ولي Magal. ده غلط بنارك Imkan næste. Bakhshana Guaram. I bliver nødt til at tage hjem nu. Sæt din dreng ned. Sæt din dreng ned. Sæt ham ned. Sæt ham ned. Afvent.
Sa ko magkasara ke, ko magkasara ke. Jeg har selv 3 børn. Wait, pila drema shuman larum. Jeg forstår godt din situation. Så står super bande på hijo. Men for hvilken hjælp jeg er, det er nødt til at tage hjem. Magat bare et kort til larsho. Smaksnan am net nalir urta. Smaksnan ko am net lari. Dine børn bor jo i sikkerhed. Smaksnan biri se berai to sara jaral urta. Han siger, hvis I går tilbage, så bliver de slået ihjel. Og det tager ragale mo ko magta ko magkasara ke. Snan se isam za sama, da smaksnan wa sapa. Han siger, tag jer børnene, så går jeg. Hans børn bliver slået ihjel. Vi skal jo alligevel tilbage til landsbyen i morgen. Stop det der. Guarda kelma Taliban di. Det så kan man surta. Hvad skal jeg gøre? Vi kommer ned i morgen. Vi sikrer området, vi tvinger Taliban væk. Vi skal nok beskytte dig. Vi skal nok beskytte din familie. Du har mit ord. Rytter, klar med porten. Bare et kort til Vester Larsho. Pausi. Hvad kan du op sine? Isko mak monawakin masara. Verdade tu. Ah. Verdade. Verdade tu. I kan ikke være her. Som jeg ved, har der været et lavt antal af incidents i AO på det seneste. Vurderingen er, at de sådan set afventer at erkende vores hensigt ude i området. Med det sagt, så har der været konstateret massiv dækkeaktivitet derude, og jeg er ikke til kun i tvivl om, de moniterer vores hver eneste bevægelse. Jeg ved godt, det er mit job at være dødens købmand, og det er sådan set derfor, det er mig, der er efterretningsbefalingsmand. Og det er min vurdering, at der går ikke lang tid, så vil vi se en modreaktion. De melder, at der er meget stille dernede i dag. Det kan være en combat indicator, at de lokalt har forladt området, og så ligger Taliban klar dernede og venter på os. Hvis de gør, så må vi jo bare fjerne den, jo. Nogle viskemeldinger? Intet. Vi skal ned til den familie. Jeg tager Lars, Jones, Michael, Slagter, Stoffer og Lasse med mig, Anne. Vi går ind som første dråbe, ind til Kompagni 3, til at se familien. I fortsætter livet over på den anden side, og så sikrer I os derfra. Ja. Prøv at se her. Vi trækker samlet ned til brønden, og fra brønden der knækker I så direkte syd og skaber indsigt på compound 6, 7 og 8. Ja. Og 6-0 skal skifte. 2-5 melder om, at der er meget lav aktivitet. Skift. Ja, 6-0, det er modtaget. Vi følger jer på Raven og har lige lidt billede af ingen aktivitet. Modtaget. Sig, vi kommer ind med båben, hvis de ikke siger noget. Khalila! Nanabusu! Aure! Rum højre. Lå der lige for. Rum altid. Stærk op, blå der. Vi er fremme i Kalane. Det er en førnævnte familie, vi har hjulpet, og har vi lokaliseret. De er alle sammen blevet dræbt. Drengen blev skudt i hovedet. Pigen er skudt 2-3 gange i bryst og hals. Moren er ramt i ansigtet. Gå til Lasse nævnt til 2-5, der er ikke nogen grund til at løbe rundt her. Ja. Vi kommer over til jer, når vi er færdige. Hvor så? Lasse? Lasse? Vi fastholder yderligere 05 for derefter at forlade landsbyen med henblik på at komme tilbage mod London. Bekræft skift. Ja, 6-0. Modtaget. Slut. Kan I sige noget? Intet. Jeg siger 2-5. 2-5 er til føling. 2-5 i føling.
Det gør jeg. 256. Jeg har ingenting. Jeg kan se over det kommer op til venstre. Der er også en god ting. Der er lukket derovre i 6. 2-5 har ikke indsigt. 2-5 har ingen indsigt. Det lyder som om, de kommer over på compound 6 af. Der er ikke noget at se derovre. Der er helt lukket. Nej, chef! Chef, Lasse er ret! Lasse er ret! 8-6. Hvor er positionen hen? Op i positionsskift. Han ligger ude ved brønden. Oscar, der er en melding fra... 2-5 har ikke indsigt. 2-5 har ikke indsigt. 6-5 på park. 2-5, 6-5 også. Michael! Han har de hals, vi har brug for hjælp. Hvor er der ramt henne? Jeg har mere ved hals. Jeg har ikke sådan udgangssund. Lasse! Se på mig. Han er der. Fint, han skal op. Kom. Du er sikker. Har det. Go! Slag, der kommer! Vi har ham! Vi vil med ham! 2-5, her er 6-5. Send mig en sitrep. Har du føling med dem? Skift. Stopper! Jeg har det her. Lasse, vi klipper din trøje op nu. Så Jones skal komme til, ikke? Jones skal lige ind og kigge på dig. Lasse. Ja, jeg har dig, ikke? Jeg har dig. Har vi da fucking med det, eller hvad? Michael! Bukke fuglen anden. Ude i det åbne. Nordlig side af byen. 2-5 her, 6-5. Vi skal sweepe et landingssejl. Iværksæt. Slip. Jeg er bundet. Jeg kan ikke frikke. Jeg kan sige noget. 2-5 her er 6-5. Vi skal sweepe et landingssejl. Svar mig nu for helvede. Lasse, se på mig. Er du der? Lasse. Kom frem. Lasse, se på mig. Du klarer det. Du får det hjem. Er du med, Lasse? Kom nu. Lasse, vi kan bære! Indsigt! Plus 200. 2-5-6-5. Jeg har brug for en klar fjendemelding. Kom nu! Skift! Hvad skal retning? Hvor fanden er de henne? Lars? Jeg bærer dig. Indsigt! Michael, indsigt! Negativ sammenvendelse, Lars! Okay. Lasse for helvede. Vi har brug for noget luftstøtte. 6-0-6-5 Oscar. Vi har brug for luftstøtte. Han skulle tage faldende! Han forværrer os herovre! Verificer. Koordinat compound 6. På 6'eren? Yes. Han der. Lasse! Hvad sker der med, Jones? Lasse! Kig op. Lasse, kig på os! 6'eren Oscar, vent slut. Vi får ikke luftstøtte, medmindre vi har PRD. Tolken, de skal være helt sikre. Vi skal lade os ud nu. Det er godt med 7-5. Han vil vide, hvem der er derinde. Jeg skulle ligeglad med, hvem der er derinde for helvede. Ja, det ved jeg sgu da godt, men det er ikke mig. Det er 7-5. Så sig jeg ved, hvem der er derinde. Vi skal ud herfra. Vi har PRD på compound 6. Vi har gentaget, at vi har PRD på compound 6. Kom nu for helvede. Hjælper ikke noget der, Lasse. Jeg holder her, ikke? 02 Mike på luftstøtte. Kom nu. Lasse, se på. Kig nu på mig. Kig der, ja. Pandekær, 15 der! Stille og roligt ned. Har du helikopter på Lasse nu? Rolig. Hold lige ved vent. Ingen Mike. Har det. Jones, jeg er der over på dit plads på borgen. Få ham til at sætte sig. Kom nu, Lasse! Sæt dig ned. Stille og roligt. Du skal hjælpe mig lidt op, også? Ja, så får lidt luft her. Det er okay. Det er helt okay. Okay, godt arbejde. Ikke også? Vi skal snart klare den. Det er helt okay at være ked af det. Okay? Vi er alle sammen ked af det. Det er helt okay. Ja, stopper. Det skal nok gå. Det skal nok gå.
Ud af køretøjet, kom. Få det noget eller andet. Ja, tak. Jeg har lige en gut, der har låst sig selv inde. Fantastisk. Jeg er sikkert ikke ud. Ud! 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 Er du så klar? Nå. Ud med dig! Nej, der. Der. Kom ned og læg. Kom ned og læg. Jeg er sikker. Sit down. Sit down. Så ligger du stille, kammerat. Okay? Læg stille! Stille og roligt, kammerat, ikke? 55% på køretøjet. Har det. Slagter, 50% på afsøgning. Har det. Læg nu stille. Læg nu stille. Michael, vi har mobiltelefon. Har det. Godt arbejde, drenge. Det, der sker nu, det er Michael, han lige får de sidste ind. Lige snart vi er færdige her. Ind i køretøjet, så nordpå med dem. Har det. Og 3 Start nu. Så kan vi. Nu skal du gøre, hvad jeg siger. Du kan ikke noget pis med dig, er det forstået? Jeg raven i luften om Start nu. alene, og de kan følge dem. Hele vejen op mod nord. Gør det ind. Mobiltelefonen var ren. Forvent, de frigør om 02. Har det. Fri stand up. Op og stå, drenge. I ved ikke, hvad det betyder. Kom. God melding. Jeg er opmærksom på, at de frigør herfra. Men noget alene skal vi Ja, vi er så følge gode. dem. Som I ved, så blev Lasse ramt i halsen og fløjet til Bastion. Derefter der blev han fløjet til England, hvor de nu har lappet ham sammen. Hallo, Sindkage. Så flere kager til dig. Det er en ny en. Endnu en. Til 1000. Den kommer herhen. Ej, tak. Kom her. Den beholder jeg lige, ikke? Den vil jeg gerne have. Er det til jul, den kommer hjem? Ja. Hov, op igen. Det er fantastisk, du kan holde til det. Det er jo bare sådan der. Eneste er Julius, ikke? Han reagerer sgu lidt på tiden. Hvad? Med hvad? Jeg ved ballade i skolen og sådan noget der. Jamen, han skulle lige vente sig til det, skal han ikke det? Ja, jeg tror bare, han er kommet i en alder, hvor han ligesom forstår mere, ikke? Eller, I don't know, udtrykke det mere, eller et eller andet. Har du så hørt, at mine drenge de har været nede hos de lokale? De har købt en ged og kaldt den Preben. Hvor står den her? De har fundet en lille indhegning ved siden af der, hvor jeg sover. Claus, der skulle da mere kød på en bouillon-tag. Claus. Har du lige to? Jo. Ja. 10 minutter. Aftale. Chefen sidder på dit kontor. Han er til auditør med. Hvad handler det om? Det ved jeg ikke. Godt, tak. Hej Claus. Chef.
Hvad drejer det sig om? Vi er for at afhøre dig i forbindelse med nogle påstande om dræbte civile, som vi er blevet anmodet om at undersøge. Men jeg skal lige informere dig om, at selvom du ikke er sigtet, så har du ikke pligt til at udtale dig til os. Ligesom jeg skal informere dig om, at vi ikke kan udelukke, at du bliver sigtet på et senere tidspunkt. Hvad skal jeg blive sigtet for? Skal jeg forstå det sådan, at du gerne vil udtale dig? Ja. Hvad vil I spørge om? Til at starte med vil vi gerne have bekræftet, at du og dine mænd var til stede i Adam Khan-Calais den 21. september kl. 09.30. Det kan jeg godt bekræfte. Vi har fået oplyst, at du i den forbindelse gav kommandoen til angreb på Compound 6. Er det også korrekt? Ja, det er korrekt. Vi var i hård føling med fjenden. Og fjenden, som du omtaler, befandt sig i Compound 6? Ja, det var derfor, vi kaldte ild på dem. Jeg skal oplyse dig om, at du er sigtet for at have bombet et civilt mål, og derved forårsaget 11 civile død. Hvad betyder det? Det betyder, at du skal hjem, Claus. Den er fin. Nej, den tager jeg. Hey, jeg er gerne med med. Nej, jeg tager den. Er du sikker? Ja. Okay. Jeg troede, du var en mand. Det var jeg også glad. Kom, jeg tager den. Og nu skal vi have den grå her, og så skal vi putte en hvid på hver sin side. Tak. Sådan. Så skal vi se, hvad er det for en, vi kan sætte der? Der. Det er dem der, vi skal have. Så man. Nej, ikke. Ja. Og så skal vi have en orange der, og en orange der. Jeg er næsten færdig. Kom. Må jeg gerne sige jeres? Hvor er du fræk. Så slem jo.
fortælle mig, hvorfor du kommer hjem. Ikke? Jeg får Jeg har modtaget sagens akte, og den består af en række videnssamling fra din ven, Claus. En videosnæs fra et helmecam, hvor man kan høre, at du beordrer Compound 6 bombet, og så nogle billeder. Hvad for nogle billeder? Dem skal vi ikke se nu, hvor jeg betvivler faktisk også deres autenticitet, så jeg vil forsøge at få skubbet dem ud af sagen, fordi vi aner faktisk ikke, hvem der har taget dem. Og selvom de påstår, at de er taget på pågældende gerningssted, så er vi slet ikke klar over det. Deres påstand er jo, at du, Claus, har beordret et civilt mål bombet, uden at have PID. Hvad er PID? Om jeg havde set fjenden. Ja, lige præcis. Du er anklaget for overtrædelse af den militære straffelov, paragraf 36 stykke 2. Og hvad betyder det helt konkret? Det betyder helt konkret, at du er anklaget for at have dræbt civile. Hvad er straframmen for det? Min vurdering er, at det her ender som en domsmandssag, og så kan der straffes maksimalt 4 år. Men lad os nu ikke foregribe begivenheder. Så hvad nu? Det helt afgørende spørgsmål, Claus, det er i bund og grund, om Compound 6 var et militært eller et civilt mål. Det er sagen. Havde du PID, Claus? Jeg havde en stærk formodning om, at der befandt Taliban inde i... Stopper lige der, Claus. Havde du PID? Som sagt, jeg havde en stærk anmodning. Jeg stopper dig lige igen, fordi det er vigtigt, at du forstår. Som sagen ligger lige nu, så er det som udgangspunkt et civilt mål. Det vil sige, at der er nogen, der bor der. Det er nogens hjem, der er blevet bombet. Auditøren, de har en række vidneforklaringer, og som jeg læser det, så fremgår der intet i de vidneforklaringer. Noget som helst om, at du skulle have haft PID. Men er det ikke lige meget? Han siger, at hans mænd ligger og bløder. Det vil da være hans pligt at redde sine mænd. Jo, det skal jeg godt sige det. Og det forstår jeg udmærket godt. Jeg tror bare, det er vigtigt, at du forstår, at for alle andre, så er Claus en soldat, der har slået 11 mennesker ihjel. Godt, lad mig være helt ærlig overfor. I den her butik, som er min butik, der sælger jeg frifindelse. Moral og etik, det er slet ikke min afdeling. Anklagemyndigheden, de vil jo påstå, at det er en sag, der handler om 11 civile dræbte. Og hvis du bare er det mindste tvivl, om du havde PID, så vil de jagte dig som en i helvede og forsøge for dig dømt. Hvis du kan sige til mig her, helt så klart lige nu, at du havde PID, så er der meget, meget stor chance for, at jeg ikke får dig frikendt. Så enkelt er det. Jeg kan ikke sidde nu. Jeg vidste ikke, hvem der var i det hus, Maria. Det var mit ansvar, og det må jeg jo tage konsekvensen af. Det må du tage konsekvensen af. Hvad med børnene? Hvad med mig? Vi har brug for dig herhjemme. Du har været væk rigtig længe. Og Julius kæmper meget med det. Men hvad fanden skulle jeg have gjort? Hvad? Det handler ikke om, hvad du skulle have gjort, Claus. Det handler om, hvad du gør nu. Vil det hjælpe dig at komme 4 år i fængsel? Vil du få det bedre, Claus? Tror du, børnene vil få det bedre? Vi har brug for dig herhjemme. Børnene har brug for dig. Det var mig, der smed en bombe. Det var min beslutning. Jeg kan ikke give mænden skylden for det. Nej, men så bare gør, som man siger. Sig, du havde den fucking PID. Jeg havde Sig, ikke... du ikke kan huske, hvem der gav den. Det kan godt være, at du har slået 8 børn ihjel. Du har 3 levende herhjemme. Undskyld.
chef. Godt se. Hej. Jeg tager jakken. Så der, klar. Bare smid jakken. Ikke noget. Bare sæt dig ned. Og husk, Claus, vi har talt om. Når det bliver svært, det er et tidspunkt, det gør det sikkert. Kig på mig. Træk vejret. Okay. Det skal nok gå godt. Ja. Okay. Godt. Godmorgen. Morgen. Godmorgen. Jeg skulle sætte ned. Tak. Ja, og så skal jeg jo sige, at i dag skal vi behandle sagen auditøren mod Claus Michael Pedersen. Og Claus Michael Pedersen, er det dig? Ja. Godt. Kan du fortælle os, hvornår du er født? 0204 80. Ja, det stemmer. Så kan vi fortsætte sagen med en forelæggelse. Jeg er nødt til lige at afbryde et kort øjeblik. Ja. Jeg vil bare gerne gøre opmærksom på, at auditøren i sin bevisførsel gør brug af billeder, som her henhører til bilag nummer 35. Mm-hmm. Jeg vil gerne have lov at betvivle billedernes autenticitet, og derfor beder jeg retten om at fjerne dem fra sag. Jeg ved. Og hvad er bemærkningerne til det? Jeg stiller mig uforstående over for den begæring. Jeg vil i min forelæggelse gøre rede for, hvordan billederne er kommet til hende, og billedernes ægthed er verificeret af militærpolitiet, ligesom bevisbedømmelsen jo i øvrigt er fri. Ja. Giver det anledning til yderligere bemærkninger fra din side? Nej. Det gør det ikke. Sagens helt grundlæggende bevistema er således, hvorvidt tiltalte Claus Michael Pedersen havde det fornødne grundlag til at afgive sin ordre, altså om Compound 6 var et militært mål. I den forbindelse spiller en optagelse fra konstabel Lars Holms hjemkamera en helt central rolle for den militære anklagemyndighed. Det er sagens bilag 27, og så vil jeg sige, at det er den militære anklagemyndigheds helt klare opfattelse, at videoklippet her i høj grad illustrerer tiltalte Claus Michael Pedersens beslutningsgrundlag eller mangel på samme. Jeg vil nu afspille videoen. Ja, tak. Afslutningsvis kommer jeg til det fotomateriale indleveret til militærpolitiet i den engelske brigade, Task Force Helmand Lashkar, og de videreoverdrog så herefter materialet til det danske militærpoliti. Det drejer sig om 6 fotos, og jeg skal advare og oplyse om, at der er tale om stærke billeder. Nu kan jeg sætte i gang. Ja, foto 1. Og foto 2. Foto nummer 3. Og nummer 4. Nummer 5. Og foto nummer 6. Tak. Og så skal jeg høre forsvaren, om forsvaren har noget yderligere til forelæggelsen. Nej. Ja, men så kan vi vel gå over til afhøringen. Ja. Jones råber og skriger. Lasses tilstand er ekstremt kritisk, så vi kalder en mætteværk ind, en redningshelikopter, for at få ham ud. Umiddelbart herefter, der bliver vi så ramt af endnu en granat. Jeg søger selv om at få indsigt, men det kan desværre ikke lade sig gøre på det tidspunkt, så jeg søger dækning ved denne mur i sydvestlige hjørne af Compound 3 sammen med Slagter. Og Slagter, jeg skal bare lige høre, det er Kenneth Jensen, som er signalmand, ikke? Ja, Kenneth Jensen. Ja. Og der får jeg så en melding om, at Taliban befinder sig i Compound 6. Okay. Claus, hvornår præcis i det her forløb blev du opmærksom på, at fjenden befinder sig i Compound 6? Det husker jeg ikke præcist. Det husker du ikke? Men du husker godt, at du har identificeret Compound 6 som et militært mål? Ja. Godt. Inden vi fortsætter, kan du bare sætte dig igen. Jeg tror, vi har et fint overblik over omstændighederne. Ja. Tak. Vi kan bare... Godt.
Jeg vil gerne citere fra det er bilag 27a. Jeg er ligeglad med, hvem der er derinde. Vi skal have Lasse ud. Og kort efter, jeg citerer igen. Sig, at jeg ved, hvem der er derinde. Vi skal ud herfra. Det står lidt i kontrast til din opfattelse af at være sikker på, hvem der er derinde. Gør det ikke? Nej, det gør det faktisk ikke. Det gør det ikke? Nej. Vil du uddybe det for mig? Der er noget, du skal forstå. Mm-hmm. Når jeg får en melding, at der ikke kan bevilges luftangreb, men jeg ved, at det er det eneste, der kan redde mig og min mænd, og jeg samtidig ved, at det luftangreb det er fuldt ud berettet, så ser det som et pligt at få det gennemført, overvalgt eller ej. Hvem fortalte dig, hvor fjenden befandt sig? Det husker jeg ikke. Det husker du heller ikke? Nej, det husker jeg ikke, fordi vi er under voldsom beskydning. Jeg kan ikke huske det. Jeg har 2-5 på radio. Jeg har 2 mænd i føling med fjenden. Jeg har Jones og Stoffer, der kæmper for at redde Lasses liv. Og jeg har Oscar, der konstant er i kontakt med Tom derhjemme, så hvem der siger hvad, det husker jeg ikke. Men du ved stadigvæk, hvem der befinder sig i Compound 6? Jeg får en melding om, at fjenden befinder sig derinde, og det er det, jeg reagerer på. Ved du også, at der er kvinder og børn? Nej, det gjorde jeg ikke. Ja. Tak, jeg har ikke mere. Nej, og så skal vi høre, om forsvaren har spørgsmål til tiltalte. Ja, jeg har lige et par enkelte ting. Tak. Claus, når nu du siger, som vi har hørt afspillet her, den der lille videosnas fra et helvekage, når du siger, sig, at jeg ved, hvem der er derinde, hvad betyder det så? Betyder det, at du lyver? Altså lyv, og sig, at jeg ved, hvem der er derinde. Eller sig, at jeg ved det, som i bekræft, jeg ved, hvem der er derinde. Hvad betyder det, Claus? Det betyder, at jeg havde PID. Og jeg ikke så nogen grund til at spilde kostbar og livsnødvendig tid på at diskutere det med nogen som helst, hverken med mine mænd på jorden, eller med dem, der befandt sig i toppen. Så tror jeg ikke, jeg har mere. Tak. Ja, så må tiltalte gerne sætte sig over siden af sin forsvar. Så lad os skrive det dernede. Ja. Ja. Jeg køber 2 pakker plastikfigurer. Pakken med de 5 figurer koster en 10'er, så det er... Hvad? 20. 2 gange 10 er 20. 48 48 plus 20 plus 18. plus 20 plus 18. Hvad er 24 plus 18? 8, 9, 10, 11, 12. Der. ...42. Præcis. 42. Hvorfra? 9. Du ved godt, hvad det er, mor, jeg laver de her dage, ikke? Se om du skal i fængsel. Kom, læg dig. Far, er det rigtigt, du har slået børn ihjel? Observerede du på noget tidspunkt fjendtlig aktivitet på Compound 6? Nej. Nej. Så tillader jeg mig at formode, at du i kampsituationen heller ikke henledte Claus Michael Pedersens opmærksomhed på det compound. Det er korrekt. Det er korrekt. Godt. Observerede du fjendtlig aktivitet i Compound 6? Nej, det gør jeg ikke. Godt. Eftersom du ikke observerede noget, så går jeg ud fra, at heller ikke du henledte Claus Michael Pedersens opmærksomhed på det compound. Det er korrekt. Så har jeg ikke yderligere. Og har forsvaren spørgsmål? Ja, tak. Nu må jeg lov at spørge dig, kan du 100% afvise, at fjenden kan have været i Compound 6? Nej, det kan jeg bestemt ikke. Tak, så har jeg ikke mere. Jeg vil gerne hente næste vidne. Najib Bisle, velkommen indenfor.
på at tage plads. Er det så vanligt, at en kompagnichef patruljerer i et omfang, som Claus Michael Pedersen gjorde? Altså, på den måde får sat sig selv i forreste række i ildkampe? Jeg vil tro, de fleste chefer tager med ud på nogle enkelte patruljer, men Claus er typen, der går forrest og viser vejen for mændene, og det gjorde han også ofte i den sidste måned, han var dernede. Og var det noget, du fandt hensigtsmæssigt? Både over, kan man sige. Du har påtalt det over for tiltalte, er det korrekt? Jeg har nævnt det over for Claus, ja, men det var mest af hensyn til ham selv. Forstået hvordan? Var det eventuelt sådan, at du var bekymret for hans dømmekraft i perioden op til episoden der? Nej, jeg bekymrede synes altså, jeg det er fordi, ifølge din både gennemlæste, godkendte og underskrevne forklaring til rapport, der skulle du netop have tvivlet på hans dømmekraft. Ligesom, jeg citerer her, han havde svært ved at prioritere vigtige opgaver. Det fremgår ordret af din forklaring. Ja, Claus er min ven. Vi startede på officerskolen sammen, og jeg kender hans familie, så ja, jeg var bekymret for Claus. Så på et personligt plan, ikke som min chef. Nej, men nu var han jo din chef. Han var chef for et helt kompagni. Og din chef, jeres chef, udviser ifølge dig tegn på svækket dømmekraft. Han har svært ved at prioritere opgaverne i missionsområdet. Han ryger ud i en ret alvorlig ildkamp, hvor der er flere sårede. Så beordrer han herefter et compound i en landsby bombet. Overvejer du ikke på noget tidspunkt, som næstkommanderende, at noget kan være gået fuldstændig galt derude? Det er et svært spørgsmål, fordi du kan ikke forestille dig, hvad det vil sige at være derude. Claus er den dygtigste soldat, jeg kender. Og i sidste ende, så er det vores opgave at få vores mænd hjem i et stykke. Det er det, vi er der for. Men han skulle aldrig have været med derude. Vi skulle have siddet hjemme i lejren og haft det store overblik. Jeg tror ikke, jeg har mere. Tak. Hej. Jeg er nødt til at gøre noget, Maria. Jeg er nødt til at gøre noget. Ja, Kenneth Jensen, eller slagter. Det er det, vi mest har hørt omtalt om her i retten. Ja, det er bare kaldt slagter i normalen. Dagligtalen, ja. Okay. Det er et øgenavn, Det er et øgenavn, ja. som du har fra hvor? Det er en lang historie, men min far han var slagter, og så har jeg 2 brødre, og så fik vi bare, tildelt navn. Slagter. Slagter og slagter. Så der var lille slagter, mellemslagter og så store slagter. Okay. Godt. Vi har i retten her hørt lyden fra et videoklip, hvor du videregiver tiltaltes ordre om at bombe Compound 6 til toppen. I den situation kender du da baggrunden for ordren? Ja, det gjorde jeg. Det var mig, der fortalte Claus, at der kom målingsild over for Compound 6. Må jeg lige bede tilhørende om at undlade bemærkninger til kendegivelser? Vil du gentage det? Det var mig, der fortalte Claus, at der kom målingsild over for Compound 6. Jeg vil bare sige, det er helt nyt for mig, det her. Hvordan er det muligt for dig at give de oplysninger til tiltalte,
fra din position bag muren. Vi har flere gange her i retten hørt, også fra tiltalte selv, forklaringer omkring, hvor kaotisk det var, at vi har hørt, at du lå sammen med ham i dækning bag den mur, og at I var under heftig beskydning. Det er også korrekt, det var vi også. Men på et tidspunkt så rejser chefen sig op for ligesom at skabe indsigt over mod de compounds, der blev skudt fra. Og i den forbindelse så knæler jeg lige op bag ved ham. Jeg ser så, at der kommer nogle mundingsklem fra compound 6 og området deromkring. Og det fortæller jeg ham så. Da vi så kommer ned bag ved muren igen og er i dækning, der beder jeg mig så om at verificere koordinaterne på compound 6, hvilket jeg gør. Og ja, på baggrund af det kan jeg så kalde op til tokken, og så bede om luftstøtte, som vi så får. Kenneth, på den lydsekvens, som stammer fra Lars Holms hjelmkamera, der er der regulært intet, der skulle indikere, at hverken du eller tiltalt har gjort det, som du nu sidder og siger. Jeg var ikke i nærheden af Lars, jeg var som sagt hele tiden bag ved chefen, så hvad der kommer med på det klip, altså det kan jeg ikke rigtig udtale mig om. Nej, men jeg fortæller dig også bare, at det ikke stemmer overens med, hvad du siger nu, men at det til gengæld stemmer utrolig godt overens med den afhøringsrapport, som vi har fra dig. Må jeg have lov at afbryde øjeblik? Gør ret opmærksom på, at vidneforklaringen ikke er underskrevet. Nej, er det rigtigt? Det er fuldstændig korrekt. Ja. Det er bilag 23, hvis du skulle være interesseret. Der er ikke noget odiøst i, at den ikke er underskrevet. Vidnet var på vej på patrulje, da han afgav forklaringen. Den er derfor nedskrevet på en bærbar computer i lejren, og den er gennemlæst på skærmen, kan jeg sige. Det synes jeg også bare, det er gør opmærksom på. Tak for det. Har vi noteret. Men tilbage til dig, Kenneth. Den er blevet lavet i Afghanistan få dage efter episoden rent faktisk er sket. Og der vil jeg sige, der har du hverken nævnt mundingsglimt, du har ikke nævnt fjender omkring Compound 6, du har ikke nævnt nogle af de ting, som du kommer med nu som helt nye oplysninger. Nej, men jeg har heller ikke spurgt specifikt om de førnævnte ting. Og altså, hvis jeg nu var blevet spurgt om, så har jeg selvfølgelig også svaret på det. Og det skal du spørge specifikt om? Ikke nødvendigvis, men nu bliver jeg ikke spurgt om det der, som jeg lige har fortalt dig. Vi har lige været i kampføling 2-3 derinde. Vi får en mand, der er hårdt såret. Vi er på vej ud i det samme område en gang til, og så bliver man afhørt. Nej, så desværre. Jeg vil nævne ikke noget om det. Det er jeg selvfølgelig ked af. Men altså, ja, sådan er det jo. Har auditøren yderligere? Kenneth, du har en kompagnichef i store vanskeligheder, som har været tiltalt for det her i et halvt år. De oplysninger, som du lige pludselig kommer med nu, ville have haft essentiel betydning for både manden og for hans sag. Vil du virkelig have mig til at tro på, at det på intet tidspunkt i al den tid er faldet dig ind, at du skulle delagtiggøre nogle af de her oplysninger? Det er 6 måneder siden. Ja, det er 6 måneder siden. Ja, desværre. Var det det? Ja, det var det. Tak. Har forsvaren spørgsmål til vidnet? Nej, jeg kan ikke lige komme på noget, så... Ja, men så er der ikke mere at spørge dig om. Du må gerne gå, eller sæt dig ned bagved, hvis du har lyst til det. Juraen er således klar. Forbuddet mod vilkårlige angreb er af helt central betydning i den humanitære folkeretsbeskyttelse af civilbefolkningen. Tiltalte har på intet tidspunkt siden sagen blev indledt været i stand til at begrunde, hvad han byggede sin beslutning om at angribe på. Han har fastholdt, at nogen i enheden udpegede Compound 6 som fjendtlig mål, men han har hverken kunne oplyse hvem eller udrede de nærmere omstændigheder. Retten har her hørt mig afhøre samtlige soldater, der befandt sig i nærheden af tiltalte, og dermed havde kunne måludpege Compound 6. Og en soldat, Kenneth Slagter Jensen, har her i retten, men først her i retten, oplyst, at han observerede mundingsglimt og videreformidlede det til tiltalte. Jeg fæster ingen lid til vidnets forklaringer, fordi vi er i besiddelse af lydoptagelsen fra hjelmkameraet, hvor vi klart og tydeligt kan høre ordvekslingen mellem tiltalte og Slagter op til ordren. Jeg er ligeglad med, hvem der er derinde. Og da næstkommanderende i tokken insisterer på PID, så sig, at jeg ved, hvem der er derinde. For mig tegnes der et klart billede af en mand, der tilsidesætter et hensyn til en civilbefolkning for at redde sin egen mand, for at redde Lasse. Og er det menneskeligt forståeligt? Ja. Jeg er ret sikker på, at vi alle sammen kan sætte os ind i tiltalte svære dilemma her. Men selvom vi har sympati for tiltalte, der fremstår som en yderst kompetent både soldat og leder, og selvom vi er nødt til at give danske soldater et vist råderum i ekstreme situationer, så er ingen hævet over loven, for ellers er et retssystem overflødigt. Hvis vi i en sag som den her vælger at se gennem fingre med en så alvorlig overtrædelse af den humanitære folkeret under henvisning til en notorisk svær situation, så havner vi et sted, hvor vi ikke har lyst til at være. Claus Michael Pedersen skal dømmes, fordi der ikke hersker nogen som helst rimelig tvivl om, at han forsætligt tilsidesatte de helt elementære regler for angreb. Som udgangspunkt er strafferammen i paragraf 36 stykke 2 fængsel indtil på livstid. Nu er der imidlertid tale om en domsmandssag her,
For tiltalte har naturligvis ikke haft til hensigt at dræbe civile, men deres død er en direkte konsekvens af hans beslutning. Maksimumstraffen i en domsmandssag er som bekendt 4 år. Det skal være min strafpåstand, at vi er tæt på det maksimum. Og med disse bemærkninger skal jeg foreløbig indlede sagen for retten. Jeg vil gerne minde retten om, at det er anklagemyndigheden, altså auditøren, der har bevisbyrden i den her sag, og altså skal kunne bevise, uden for enhver rimelig begrundet tvivl, at min klient er skyldig. Det springende punkt var ganske enkelt, om min klient, Claus Michael Pedersen, havde PID. Min klient siger ganske klart og tydeligt, at det havde han. Auditøren påstår, og har hele tiden påstået, at det havde han ikke. Men så hører vi så her i retten. Signalmanden Kenneth Jensen, også kaldet Slagter, fortæller os, at det var ham, der så modningsild for Compound 6. Altså var det ham, der med sikkerhed kunne udpege Compound 6 som et militært mål, og ikke som et civilt mål, som auditøren påstår. Min klient, Claus Michael Pedersen, havde 4. Hvis danske soldater, der sætter deres liv på spil i tjenesten, kan dømmes for overtrædelse af den militære straffelov på gidsninger eller på billeder af tvivlsom herkomst, ja, så er vi der første sted, vi ikke har lyst til at være. Derfor skal jeg selvfølgelig i sagens natur appellere til frifindelse på alle punkter. Og hermed vil jeg foreløbig indlade sagen for retten. Tak. Ja, tak. Så skal jeg spørge dig, Claus Michael Pedersen. Du har det sidste ord, og derfor vil jeg høre, om der er noget, du vil tilføje, som ikke allerede er blevet sagt. Nej, det har jeg ikke. Det har du ikke. Men så vil vi trække os tilbage og votere i sagen, og dommen afses på torsdag kl. 14. Hvad er pigerne kommet til? Hvad er det? Ja, den er god, den her. Okay, ja. Den er god. 2! Ja? Prøv at se den der sten. Har du fundet en flad sten? Nej. Ikke med hul i. Hvad? Nej. Kan du holde den sådan der? Ligesom et smut. Kan du se mig? Hvor mange fingre har jeg oppe i luften? 2. Ja. Godt. Er I klar? Nej! Hvad? Det der. Og en tøseskud. Ja. Du har dømt skud. Ja, så afsiges så dom i sagen. Tilkendes for ret. Claus Michael Pedersen frifindes. Statskassen betaler sagens omkostninger. Må jeg bede om ro i sagen? Man kan have forståelse for, at der kommer en reaktion. Men undlad det venligst. Værsgo at sidde ned, så skal jeg komme med en begrundelse for afgørelsen. Vores afgørelse her, den er enstemmig, og det betyder, at vi er alle 3 enige i det resultat.
Afghanistan, ikke? Mhm. Og det der er Danmark, ikke? Mhm. Og det her Madagaskar, det er Sydafrika, og det her er Brasilien, og det her er Italien. Eller, jeg mener, hvad var det nu? USA. Kom. USA. Nu skal du sove. USA. Mm. Far, Mhm. rejser du igen? Nej. Det gør jeg ikke. Bliver du så hjemme nu? Ja. Vil du så putte mig i morgen? Kan du? Det kan jeg i hvert fald. Jeg elsker dig. Nu skal du også. Godnat. Godnat.